bluesy af. I femte bånd lægger jeg først fingeren på de to nederste. Starter på hovedstrengen for 8. til 10. bagefter. Så på G-strengen der slatter jeg op til 11. bånd. Og på hovedstrengen der vrider jeg så 12. bånd. For eksempel tage i 5. bånd og vride i 8. bånd på den lyse E-streng. Man kan vride 10. bånd på den lyse E-streng op til 12. bånd. Sådan lidt bluesriff. Grundstammen er en A-blues med rytmen 12-takters blues, og jeg bruger fortrinsvis en C-skala. Og så videre. Så C-skalaen det er den, der virker her i en A-blues.